Hvad gør man ikke for et godt skrig? Sætter ild til sin kat? Vælter skorstenen ned over svigermor? Eller tømmer naboens bil for bremsevæske? God aften. Mit navn er William Splatter. I aften skal vi se de autentiske optagelser fra en familie, der havde en rigtig uheldig dag. Disse enestående optagelser er lavet af Gunnar Gejl på hans eget videokamera. De er lavet foran familiens indkørsel, og her ser vi Gunnar Gejl selv sammen med sin familie. Som man måske kan ane på billederne, ånder der ikke idyl. De øvrige medlemmer af familien er tydeligvis bange for Gunnar Gejl. Ja, Gunnar har jo lige fået det her skide kamera, og han havde kun én ting i hovedet. Hver fredag så sad han og så det her skide program fra provinsafdelingen, hvor man kan sende sin hjemmevideo ind og vinde et farve-tv. Og han ville simpelthen vinde det skide farve-tv. Kom så! Kom nu! Gunnar Gejl forsøger at instruere en voldsom ulykke med sin søn. Han ved, at hvis ulykken ser ubehagelig nok ud, vil den sandsynligvis vinde i det mærkelige program, hvor visse danskere morer sig hver gang de ser en eller anden vælte, eller få noget i hovedet, gerne børn. Gunnar Gejl kan imidlertid ikke få sin søn til at vælte af cyklen. Tøsedreng! Far ville have, at jeg skulle cykle ind i stakittet, så jeg fløj hen over styret og landede på den anden side. Men det kunne jeg simpelthen ikke. Desuden kunne alle enhver idiot jo se, at jeg var halvvoksen og ikke 3 år gammel, selvom jeg havde det der åndssvage tøj på. Gunnar Gejl forsøger i stedet at få sin teenage-datter til at agere en 2-årig, der får en lysekrone i hovedet. Hun når imidlertid at flytte sig, men lysekronen når dog at dræbe familiens rottweiler, der ligger og sover på den. Gunnar Gejl raser. Han er klar over, at det aarhusianske tv-program hellere morer sig over ulykker med mennesker end ulykker med dyr, og finder på en ny idé. Han støber halvdelen af havegangen op med frisk cement og instruerer her sin kone i, hvordan hun skal lade, som om hun tilfældigvis har glemt det, og efter indkøb kommer hjem og sidder fast. Det var skide pinligt. Gunnar han havde kun den skide første præmie i hovedet, og han råbte og skreg om, hvordan han ville have mig til at tænke mig som en åndssvag. Kameraet kørte stadig, mens han demonstrerede, hvad jeg skulle gøre. Og plump, så stod han der. Gunnar Gejl sidder fast. Endskønt han beder om hjælp til at komme fri, filmer hans kone ufortrødent løs. Vi sendte simpelthen den bid af filmen ind, og den fik desværre kun en anden præmie. Vist nok efter en film med en barnevogn, der løber løbsk hen over nogle togskinner. Var det ikke sådan? Ja, men vi er sådan set godt tilfreds med anden præmien. Den dag i dag står Gunnar Gejl der stadig. Af og til får han lidt mad og lidt vand, og ved juletid bruger familien Gejl ham som juletræ og pynter ham op med lys. Vink nu, far! Før i tiden rendte han også tit ud med gutterne om aftenen. Nu ved vi altid, hvor vi har ham. Men det bedste af det hele, det er jo nok, at det er slut med alt hans skide hjemmevideo. Intet er så skrækkeligt, at det ikke kan vises på tv. Har de haft en oplevelse, der har givet dem angst og traumer for livet, så del den med alle os andre her på kanalen til fælles fascination og ophidselse. Død tak for i aften.